Simon Vanggaard. Min alder den er 20 år. Jeg bor i Ejstepollen, og det er værd, hvor jeg står. Jeg er byrådskandidat ved det kommende valg. Jeg håber på din støtte, for det er det her, vi kan. Min hovedprioritet, der er det offentlige system. De dygtigste lyder, ellers har vi et problem. Vi drukner og kvæles i byråkrati. Hver ansat skal have ansvar, og det skal de fordi. Et job skal skabe glæde, det kan vi meget bedre lide. Så vær positiv og stem Dansk Folkeparti. Yeah.